Hej og velkommen til Lille Næb. Senere i denne video. Put den dog ind. Ups! Ej, hvor er det klamt det her. Jeg vil ikke være med. Hej alle sammen og velkommen til den her video. Jeg sidder her sammen med Næb. Og jeg sidder her sammen med Lille. Og vi har fundet det her spil, der hedder Quarantine Zone. Det kom ud for en uge siden eller sådan noget. Så nu skal vi prøve. Det er noget med zombier. Den kom ikke ud for en uge siden. Det kom ud her i år. Det er ikke en uge siden. Okay, men vi er den 22. Jeg tror, du kom ud den 12. Så kan man jo selv regne ud. Brug hovedet lidt og regne det ud. Det kan du selv gøre. Det kan man selv gøre. Vi skal heller ikke være så mærkelige. Nu trykker vi play. Vi kan enten bare spille sådan for evigt, red så mange vi kan, eller vi kan spille sådan historien. Skal vi ikke bare spille Endless? Jeg ved det ikke. Skal vi prøve? Se hvor langt vi kommer. Ja, bare for lige at kende, i stedet for at man både har historien og spillet at lære at kende. Er det ikke nemmere bare at starte med Endless? Jo, start et nyt spil. Det vil vi gerne. Okay, du bevæger dig, ja. Dag 1, så langt, så godt. Skal vi prøve at se her? Vi kigger rundt. Okay, vi skal derhen. Jeg er bange for, at der står zombie eller noget. Det gør der ikke. Okay, jeg tænker, vi går den her vej. Jeg har set reklamer for det her. Vi har set alt muligt med. New directives. Jeg tror, vi skal ud. Ja, jeg tænker, vi følger den der røde prik der. Tror du ikke det? Jo, jeg gætter på det check. Kalder man det checkpoint? Ja, det måske. Jeg ikke. Jeg har ikke spillet nok computerspil i mit liv. Det Nej, vi følger den her, ser hvad der sker. Okay, vi skal kigge på. Jeg tror, det er en seddel, for det ligner sådan en tavle. Der er så mere. Nå, det er ikke så mere. Ups. Hvorfor er der blod på jorden derovre? Nej, bas. Der er rotter. Nasty. Altså, vi har ikke dræbt nogen endnu. Jeg kunne godt tænke mig at have sådan en suit her på, hvis ikke jeg har sådan et. Det tror jeg, du har. Nå, det håber vi. Det tror vi. Nå, okay. Vi kan også prøve at stille os her til, hvad Hey, bip bip. Den siger ikke noget. det er ikke ligesom i lufthavnen, hvor man altid bliver. Var der til? Okay. Q, det er sådan okay, det er ting. Vi har ingenting. Okay. Next. L og alt. Måske skal vi lige kigge på dem. Okay. Du er så skal vi regne ud, om de er zombier. Ja, det er noget, vi ikke kan læse. Det er også lige meget. Skal vi bare lige kigge på hendes øjne? Hendes øjne er gule. Var det C? Ja. Yellow eyes. Det betyder bare, at man er syg. Det betyder ikke, at man det er ikke nødvendigvis, at man... Okay. Har hun andre... Altså, hun har godt nok et stort bandage på sin arm. Men det er jo... Altså, der er jo zombier everywhere. Hun kan jo bare være... Nå, What is this? Er det bare blod? Er lidt i tvivl? Har vi noget? Har vi mere? Det tror jeg ikke. Altså, jeg tror umiddelbart, det kun har noget af det. Hvad tror vi? Hvad skal vi altså, der så jo bare yellow eyes ikke betød noget, men at de bare var sådan syge. Så jeg tænker, at vi bare sender hende til survival block. Skal vi håbe på det? Okay, survival block. Confirm. Vi håber på det bedste. Survival block. Kom. Ja, det gik godt. Det var i hvert fald ikke forkert. Vi tager den. Og så tager vi next. Du har bandage. Bagage. Så tager vi lige bagagen. Måske kunne du lige godt have. Det der må hun vel godt have med. Hun har et kort med. Altså hun bare sådan en burger liggende. Jeg tænker hun gerne må have det. Jeg tror bare det er med. Okay. Igen, der er blod. Hun har noget på sin arm der, ser det ud til. Har hun ikke det? Er det måske... Jo... Det ser sådan lidt... Jeg ved ikke... Er det... Nej, det er Frejner. Ja, Frejner er vel ikke som sådan. Okay. Okay, hun har ikke dele af... Men et eller andet. Det gider vi ikke. Ja. Ikke for noget, men hvis der kommer nogen ind, der har sådan en hånd med i deres bagage, så tror jeg bare, at de skal til liquidation. Det står der også, de skal. Fordi det er da bare mærkeligt. Og så er der våben, det må de ikke have med, men det betyder ikke, at de nødvendigvis er infekt. Nej. Og så er der den der bagage. Ja. Hvad er det? Internal concept, det er ting, der er inde i ens krop. Altså inde i kroppen. Det kan vi ikke se. Nej. Du går over på ham, der spor derovre. Ja. Har han noget? Han har alting. Han har jo everything, jo. Vi tager lige... Okay, du tager bare. Vi tager bare det, vi kan. Er det den blod... Syringe? Ja, man kan tage et fluid sample, som er et væske. Ja, ting. Okay.
Okay. Men der er nok ikke uendelig i, skal du også sige. Okay, så kan vi se igennem tøj. Og det er meget smart. Men hvad hvis de er blevet bidt lige i numsen? Ikke for noget, men hvis du bliver bidt i rumpen af en zombie, så tror jeg måske gerne, du bare vil hen til det der liquidation. Ja. Kom over den skam, det ville være. Der er også en... Er det der en pistol? Det er der en reflekshammer. Ja, det tror jeg, den tager vi. Okay, så vi tæver bare løs på dem, eller hvad? Ej, det er pulser og Ja, nej, men hammeren. Vi tæver dem bare. Super. Fint. Okay. Okay, nu så har kan vi vi taget høre en masse ting i hvert fald. Så, okay, Q for tools. Okay, den der skal vi ikke bruge. Fordi jeg tror ikke, den har uendeligt sprøjt. Nej, sådan en, den har kun 4. Lad os lige prøve den der kunne søge gennem tøj. Var det ikke den der? Var det ikke den? Ja. Nå ja. Nå, så kan vi se om... Nej, se, man kan ikke se gennem. Det kan vi jo ikke bruge. Er du blevet... Okay, vi kan heller ikke... Hvad hvis man har prøvet at sparke en zombie, og så er det bare gået... Hvis man har fået bidt tåerne af, eller hvad? Ja. Hvad skal vi så? Det er det ikke. Det ved jeg godt nok heller ikke. Hvorfor er hende her så lav? Hun har altså det der. Det synes jeg, vi skal... Det skal vi altså lige have kigget på. Men ellers hun har ikke andet, virker det som. Så ser hun fin ud. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg vil lige se, om der var nogle andre. Det er for at tjekke hendes... Er det der ikke bare... Nå, det er den der. Så kan man se hendes puls. Ja, det er Okay, så vidt jeg har forstået, så hvis at den er 41 eller mere, så er det hun 100% infected. Og hvis den er 100 eller mere, så er hun også 100% infected. Altså hun er syg med, og hun har en almindelig, tænker jeg, det ser. Ja, jeg tænker, det er fint. Undskyld mig, vi kunne tjekke hendes reflekser med den her hammer. Du havde den allerede fremme, nu tog den væk. Undskyld. Du skal da ikke bare tæve hende i skuldrene, mand. Du skal ramme hende på armen, jo. Okay. Ej, nu får hun mærker. Undskyld. Tror du ikke, altså det der, måske skal vi sende hendes øjne... Nej, det er fint. Men hun har et eller andet rundt om øjnene. Måske skulle vi lige kigge på det. Måske hun bare beskidt. Det tror jeg ikke. Prøv lige. Ja, hvor skal vi sende hende hen? Vi prøver bare... At vi er i tvivl. Hun havde det der på armen. Hun har det på armen. Skal vi sende hende i karantæne? Bare fordi... Bare for at tjekke. Ja, bare, det er vores første karantæne. Vi har ikke undertaget nogen symptomer, men vi prøver bare. Ja, vi prøver. Vi vil nu bare har vi også brugt længe på hende. Ja. Så next. Der stod poor inspection. Vi gjorde det dårligt, tror jeg. Vi sendte hende til karantæne, ikke til liquidation, ikke? Jo. Godt gjort. Nu har jeg lige hammeren frem, så vi tager... Okay, skal vi ikke lige tage det der af? Prøv at se her. Han er infected, fordi når de gør det der... Prøv lige at tage øjnene, altså alle de der ting af. Han skal ikke have det på. Han har ikke til hans øjne. Okay. Jeg tror, det er lige meget test. Bare send ham til liquidation. Sorry. Du skal til et bedre sted. Et andet sted. På inspection. Hvorfor er det forkert? Okay, jeg tror, han var... Der stod på inspection, ja, så det godt. Vi prøver lige en mere. Men nu fik vi penge for det. Vi fik penge for at dræbe nogen, som ikke skulle dræbe. Vi starter lige med hammer. Nej, lad os nu. Okay. Måske skal vi sende ham i karantæne. Nej, prøv lige at gå ind og kigge. Det kan være, man skal markere det. Det kan selvfølgelig være. Ved hvis man skal markere det. Men vi har ikke låst op for den endnu. Vi har ikke låst op for den. Men vi kan ikke bare sende ham til survival block, jo. Men så må vi kan sende ham over til laboratoriet måske, så kan de eksperimentere på ham. Lad os gøre det. Skal vi ikke prøve det? Vi prøver. Han hoster også, men det kan vi ikke. Kom nu bare. Nå, vi sender ham. Jeg ved ikke, hvad det her gør, men det finder vi vel ud af. Poor inspection. Ej, men vi vidste jo ikke, hvad det var. Vi vidste ikke, hvad det var. Måske vi har dårligt til det her spil. Måske. Du har noget vildt hår på en eller anden. Tag lige brillerne af hende. Man ved jo ikke aldrig, hvordan hendes øjne ser ud. Bare normalt øjne. Hun er aggressiv. Er hun det? Ja. Det er hun. Scanner den lige. Prøv lige at gå ind og kigge. Ja, men nu havde jeg lige den her frem. Den er god nok. Jo. Og hun ser selvfølgelig... Det kan godt betyde, hun er. Vi sender hende i karantæne. Ja. Måske skulle vi lige gik op og kigge på det laboratorium, fordi der er jo ikke været plads. Hvad nu, hvis der kommer en til? Ja. På inspekt. Vi gør et eller andet helt forkert. Nå. Nej, hun angriber. Ej! Nå. Vi fik penge på det. Ej! Det er så skrækket. Jeg så bare, hun vendte sig om. Okay. Nå. Hun teleporterede væk. Nå.
ikke mere med hende. Jeg vil ligesom... For vi så de der minuspenge for poor inspection. Hallo, vi er ikke færdige. Nej, men jeg ville se, om vi kunne gå over til det der laboratorium, som du sagde. Nå, Så det ved jeg ikke. Bare så vi lige kan se, hvad det her er. De der mænd er godt nok creepy. Ja, men Hvorfor er der en parkerings... Hvorfor er der sådan en... Nej, ned på jorden. Nej, ja. Men det er vel... Der er jo, hvorfor er der en cykelstyr? Jamen, det er jo fordi, du kan se, det er jo en stor by. Vi er på sådan en Ja, parkeringsplads eller sådan noget. ja. Okay, de ligner bare monstre, dem der. Er I zombier? Tror jeg næppe. Okay, gå ind på laboratoriet. Det er en 7-Eleven, der står bare 11-7. Det er nok fordi, de ikke har fået lov til at vågne. Det var ham, vi satte herind. Ej, jeg håber ikke, at vi skal tage et eller andet ud af ham. noget ud af ham. Jamen, altså, er der ikke noget med, at man undersøger jo ikke udefra, men Kan vi overhovedet komme derind til ham? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, vi skal ind til ham. Det er nok en dårlig idé. Det ender bare med selv. Nå, man kan intakt. Vi kan... Hvorfor er døren bag os åben? Equipment er klar. Så må vi lige se, hvad der sker. Jeg håber. Jeg sagde, at vi skulle ind. Men hvad er det, der ligesom er... Okay, vi har ikke nogen... Men var det ikke på armen, han havde et eller andet? Han havde et eller andet på armen. Jo, vi sendte ham her. Nej, det var fordi, når vi slog ham, så gjorde hans arm det modsatte. Var det ikke det? Nej. Jo. Det var det, fordi vi havde ikke løst op for den. Der er tid på. Hvad for net skal vi tage ud? Jeg ved ikke, hvad for net. Vi skal ikke tage noget. Dør han så bare nu? Det ved jeg ikke. Skal vi bare tage hans mave ud? Vi tager hans mave ud. Ej. Men hvad skal vi ellers gøre? Ej, du kan ikke døre, når du tager hans mave ud. Ups. Okay, vi skal lige have den der baby. Undskyld mig. Det var det dårligt. Undskyld. Er det hans mave, det der? Jeg tror, det er hans mave. Okay, vi tager den. Men hvad skal vi med den? Prop den deroppe i på ulen. Put den dog ind. Ups. Ej, hvor er det klamt det her. Jeg vil ikke være med. Skal vi bare... Ej, nej. Vi er ikke værste i verden. Nå, så kan vi tage det her. Tror du så ikke, den skal derover? Nej. Jo, analyser det. Okay. Så står der, han var rask. Ej, det var forfærdeligt. Ingen symptomer fundet. Upsi. Men skal vi ikke lige have rengjort derinde? Nej, det må være nogle andres arbejde, det der. Undskyld, jeg har det skidt over det. Det var ikke meningen. Ham der, jeg kan godt lide ham derovre med kontor. Han sidder bare. Han sidder bare og spiller Minecraft. Total almindelig dag. Ja. Okay, vi kigger lige de sidste her. Og så... Det er så klammer med de rotter der. Får vi nogensinde fri, tror du? Eller tror du jeg tænker, når vi har været igennem... Tag lige hatten af hende der, Fister. Ja, det starter jo lige. Tag lige den der hat af. Ja, de skal lige have også. Ikke dig, hende. Hun siger, hun allerede har været igennem sådan et kontrol her, og det gik godt. Ja, det er nøjagtigt det, en zombie vil sige, ikke også? Vi starter med hammeren, det er den klassiske. Og den her gang slår du hende ikke på skulderen. Jeg tror kun, man behøver at slå en af dem. Man behøver heller ikke give hende hovedeksem. Nej, der lad os prøve den med 12. Ja. Den her scanner her, skal vi prøve? Hun har. Det, men det var der, hvor... Ja, det er fordi vi tæver. Om bagved. Måske også fra siderne. Jeg tror, at hun er... hun er gul. Der er ikke... Hvad med måsen? Jamen, hun har trusser på, ja. Jamen. Du håber bare, der er nogen, der har en kæmpe zombie på måsen. Jeg kan høre det. Skal vi lige scanne hende også? Ja, det var lige for... Okay, den stiger stadig. Okay, det gør jeg tænker, hun er... Skal hun ikke bare over i Survivor? Ja. Skal jeg lige være sikker på, at vi sender hende rigtigt. Så nu gør jeg det lige. Ja. Og så var jeg lige opmærksom på, at hun ikke er angriber. Jeg blev så tænkt... Ej, vi glemte at kigge hendes ting. Ej, dræber hun så dem alle sammen? Nej, det stod excellent. Excellent. Okay. Dræber hun? Hun spiser ikke dem alle sammen lige nu, hva'? Ej, det håber jeg ikke. Håber jeg godt nok ikke. Ej, hvorfor ser du så creepy ud? Du er gammel. Han har fine øjne. Han virker bare lidt træt. Han ser træt ud. Skal vi lige... tage et puls? Og så bagefter... Ja, bagfra. Ja, jeg vil nok gøre det op i hovedet, skal du bare se, men okay. Nu står vi her. Det er fint nok.
Der er ikke noget sådan helt... Nej, han har lidt meget puls, men jeg tror, det var for 20 og op af, at man skulle være. Er det der noget mærkeligt måske? Nej, for hvis vi ikke har låst op endnu. Sidste gang var vi til at Det var dræbe. nogle fine trusser. Big pink. Det minder mig om, at hvis der er en zombie-apokalypse i verden, så skal vi lige huske at have noget rent og ordentligt undertøj på. Så vi ikke er fine. Du skal stoppe med at slå dem på skuldrene. Jamen, det er jo fint nok. Slå dem der på armen. Vi har slet ikke tjekket knæene. Havde han bagage? Har han bagage? Nej, han havde ikke noget. Er du sikker? Ja. 100? Ja. Det føler jeg for mig. Det havde han ikke. Han havde briller og hat på. Han er ikke hostet eller sådan noget, vel? Nej. Han er ikke wet skin. Nej. Altså umiddelbart, så tænker jeg, at han er... Hey, der er den der onion symptom. Den har han da. Han har onion symptom. Gud ja, fordi han havde... Ja, man skal trykke på den, for man må sætte dem over på laboratoriet. Det kan godt være. Ja. Altså, fordi han havde det der røde om Ja, på ryggen. vi ved jo ikke, hvad det er. Det er jo ikke noteret. Men mindre det fregner, men man er ikke fregner. Nej, skal vi sende ham til... laboratoriet. Men skal vi ikke finde en, der er mere syg at sende i laboratoriet? Nej, fordi vi hvor skulle vi ellers sende ham ind? Karantæne? Vi har jo ikke uendelig plan. Fint. Men så skal du måske lige til den der onion symptom. Nej, vi ved jo ikke helt. Vi kigger på det. Okay. Det der porens bæk. Jeg sagde det til dig. du har ret. Næste gang, så lytter du til mig. Ja, Hun har bagage med. Hun har bagage. Vi starter Og med bagage. hun har ondt i maven. Vi starter med bagage. Ja, fordi... We just need to get to the safe zone. What My the... family is waiting for me. Hun har en fisk! Og en Den vil jeg have. hun har også tastatur og noget. Ej, vi Hun har nogle fede ting. Ja. Hun har lige taget sin computer. Må vi få det? Hun har altså et eller andet mærkeligt med maven. Hun bliver ved med at tage sig til maven. Skal vi lige prøve, om vi kan lytte hendes... Den ser fin ud. Den gule ser fin ud. Jeg ser nu godt der det er igen. noget galt. Så Men det tyder på, at hun bare er syg. vi tager lige hendes... Temperatur og og så puls. ser vi. Okay, det er en lidt... Altså, Mm, det har været lavere. Men hvad? Okay. Jeg synes ikke, den der viser særlig meget på en Nå, måde. hammeren på hendes arm. Nå, jeg tror lige, hun reflekterede med den anden. Hun har gule øjne. Nej, hun har. Har hun ikke det? Jo, Jo, det tror hun jeg. har jo altså. Det noterer vi lige. Det betyder bare, at man er syg, men alligevel. Ja, jeg scanner hende også lige. Hun har meget tøj på en eller anden måde i forhold til nogle af de andre, der bare var noget i tis. Jeg gætter på det som, det er tatovering. Den tatovering nu. Ja, det tror jeg. Du behøver ikke at give helt meget. Jeg tror, det var et kæmpe bid. Du har da også en tatovering. Jeg har 7 eller sådan noget. Det er bare snavs. Er du sikker? Er det ikke bare... Ja. Det er bare noget. Hvad skal vi notere med hende? Hvad Gule havde... øjne Ja, og et eller andet ukendt. nej. Hun tager så jo til maven, så det var mere det. Nå. Jeg ved det ikke. Ja, lad os bare sådan karantæne på grund af det. Ja, det gør vi. Ja. Please vær en god inspektion. Hvad er det? You can't do this. Excellent. Yes. Men hvad er det, du har i hånden lige nu? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Måske kan vi lige... Nå, den næste skal ind. Var det L. Okay. Samarbejde. Og så må vi lige se, tage dem der. Second. Okay. This is all too much. Det er mere det der. En ting er de der mærker, men der er sådan blod ud af munden på hende. Det synes jeg er lidt Hvad er det skræmmende. her? Hammer. Hammeren, for eksempel. Slår mig bare hen. Ja. Det ser jo normalt ud, gør det ikke det? Jeg har ikke slået mig. Okay. Jeg slå vil ind i hovedet. Det skal vi ikke. måske... Er det der? Det er en pistol. Den skal vi have. Var det den der? Ja. Det er Det er der. bare der, hvor vi tævede hende lidt. Er det der ikke sådan noget rifler? Nå, måske. Hun er ikke... Nu kan vi godt tage gennem sko. Det kommer måske an på, hvad det er for en sko. Eller måske var det bare lidt. Ja, det gør det så. Jeg tænker egentlig ikke, at noget... Nej, der er ikke noget, der ser sådan helt mærkeligt ud. Nej. Men jeg er lidt bekymret for det der. Har du taget hendes temperatur? Det tror jeg ikke. Nej, det har vi ikke endnu. Lad os se her. Hvad siger den? Den ser fin ud egentlig. Ja, Nå. Skal vi også lige tage den der, bare fordi... bare fordi.
Der er ikke noget. Hun havde ikke bagage med. Nå, Hvad gør vi så? skal vi jo vælge, om vi skal... Karantænen er fuld. Vi kan ikke sende hende i en karantæne. Men hun... Men havde hun overhovedet? Nej, ikke andet end det der lille bitte. Men hun havde jo alle de der... Altså hun Ja. havde jo blod i hele ansigtet. Jo. Ja. Mere det ud af hendes mund, jeg synes, der er lidt mærkeligt. Som om hun har bidt nogen. Ja. Men vi kan ikke sende hende i karantæne. Jeg vil sende hende over til overlevelse, fordi jeg tænker ikke... Vi Skal vi ikke prøver, men jeg tror altså, det bliver på inspektion. Jeg siger det bare. Vi prøver. Håb på det bedste. Same shift. Excellent! Okay, så hun havde ikke noget. Næste levende billede, eller Det, potentielt... Oh, du har også noget med mere. Are you the one who's supposed to inspect us? Du hun ser er lidt super. aggressiv ud i hvert fald. Det kan vi med Var det det- samme. Der. Men det er ikke Men vi nødvendigvis. kan ikke sende hende i karantæne. Nej, men hvis vi nu tager hendes puls... Vi håber, at hun har noget andet, som beviser infected. For vi kan ikke sende hende til survivalboxen. Ja, Det hun kan hoster også. Ja. Men var det et symptom, eller var det en anden lyd? Det kan jeg ikke huske. Men prøv nogle af de andre ting, vi har til at kigge på hendes der. Ja, lad os lige gøre det. Hammeren. Nej. Har vi taget temperatur på hende? Nej. Så prøver vi lige den. Den går stadig høj. op. 39. 40. Hun har den. Hun Hun er- er infected. Hun er infected. Yes, man. Du skal til et bedre sted. Jeg lige ved godt, det er ærgerligt, men vi kan ikke sende hende til survivalboxen her, og vi har ikke plads i karantæne, så beklager. Du kommer bare direkte hen i liquidation. Bye bye. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt, faktisk. Pro inspection. Hvordan kan det være på inspection? Ah! Ja. Hun gør jo ikke noget. Men hun var jo infected. Ja. Men det er måske fordi hun... Ja, det ved jeg ikke. Nå. Du skulle have skudt hende med det samme fiskdraller i sovs. Dårligt lagt, altså. Hvad med jer? Kan I slet ikke... Hvorfor ikke? Nå, Rolig nu. okay. Er vi klar? Ja. Next. Er det måske den sidste, ser det ud til, som det er lige nu? Det ligner... Jeg kan har også det godt- fint, jeg lover. Måske Det er bare bare beskidt. mudder, det er bare mudder, det er bare mudder. Så tag lige hans temperatur, når vi står her. Den går stadig op. Nu går den ned. Men hvad var pulsen, når den går? Ja, den var fin. Den er fin. Det er fint, det er fint. Hammeren måske. Wow! Det har jeg godt hørt, de godt kan, og det kan godt betyde det. Skal vi ikke? Okay. Okay. Så han er aggressiv i hvert fald. Har vi nogle andre ting? Skal vi ikke bare lige sætte den på? Jo. Den kan vi ikke. Vi har den Nej, ikke men nu. han er aggressiv, vil jeg så sige. Er han ikke det? Det ved jeg ikke, fordi... Altså, alle dem heroppe, det er jo noget, vi sådan fysisk kan se. Ja. Så jeg vil hellere bare sætte den på unknown. Ja, sæt den på nu. Fordi vi ved Det er jo bare godt, hvad det mærkeligt. er, men Ja. vi kan ligesom Vi ikke... skal lige kigge nogle flere ting på Vise ham det. også, hvis vi kan det. Scan ham måske, ja. Beep, beep, bap, bap, boop, boop. Et eller andet. Ja, Nå, det er bare det, Det jeg var ser bare- ud ham. ser fint ud. De der matcher til Det matcher hans tøj. Ja. Men vi har jo tagget ham med ukendte symptomer. Ja. Det må... Men skal vi så sende ham til laboratoriet, hvis vi kan det? Ja, jeg vil sende ham til laboratoriet, så må vi... Det synes jeg. Ja. Hvor meget blod er der derinde indtil videre? Ah, Det ved jeg ikke. Skal vi bare lige følge med ham nu? excellent. Ja, gå bare med ham, tænker jeg. Så må vi lige... Jeg tager altså lige min pistol frem. Ej, jeg tror ikke, han gør noget. Men hvad nu, hvis han angriber? Survivor inspection complete. Så er der ikke flere. Okay. Nå, så skal vi hen Bum, på bum. computeren, tror jeg det var. Ja, men... Hvorfor er den her der åben? Nå, det virkede bare som om... Nå, ja, det har vi fint. Ups. Skal vi se her. Okay. Det er som om, at det er det der, vi skal have fat på. Men Men det ligger kan jo vi ikke. dreje? Vi kan dreje. Nå, ja, så kan vi få fat i den, der skal være den grønne måske. Kan vi? Men så er vi måske nødt til at fjerne flere. Jeg ved det ikke. Kan vi? Jeg tager altså mere end en. Ups. Det kunne man ikke.
I'm so sorry, det fik vi ikke noget af. Jamen, Men vi blev stadig nødt til at gøre noget. jeg skulle til at sige, hvor blev det der af, som vi tog? Tag. Nå, ja, fedt. Ja, kom det Ja. derover måske? Det er et stykke kød. Ups. Ja, Ups. se, det er mega svært. Så skal det op i den der. Det var ikke svært. Altså. Ah. Det er altså virkelig drabeligt, så skal jeg tage den. Ups. Ej, du må ikke... Nu har han offret sit liv for... Jamen, jeg føler bare, at det er sådan, man skal bare trykke på den. Ah. Så må man sådan... Ej, jeg håber virkelig, de finder en. Der er nogle andre, der må ud af. Vi havde taget alle de survivors, der var for i dag, så jeg ved ikke, om vi bare skal gå i seng. Ja, det Skal- tænker jeg. Jamen, tak for, at I så med. Jeg håber, I Ja. kunne lide vores video. Ja, det er første video. Det er den indtil første video, vi filmer. videre. Nå, Lad os... lad os bare komme i seng, og så var det vel det for i dag. Ja. Hej hej. Hej hej.